popper lige et medkit, bare lige for good measure. Jeg har 18, så... Det er fint nok lige at poppe et, og så bare løbe rundt på det, fordi så hvis du bliver skudt, så healer du lidt op. Og hvis du kommer lidt i gassen, healer du lidt op. Det er de her sidste gassen her, og så begynder at gøre super nas. Og nu kommer vi gassen her. Lidt længere frem. Der stoppede der, den stoppede der gassen. Men vi kan stadig arme der gutten bag os. Men der... Hvad var det der faldt der? Men der han også løbet den her vej. Bil lige her, bil her. Ja. Han er ramt. Han er ramt i hvert fald. Der holdt også en brændende politibil ude i gassen til venstre derude. Jeg ved ikke om der har været nogen gutter derude. Det er være heroppe, tror jeg. 6 tilbage. Der er 4 ud over os. Vi ved, den ene var i bilen der. Der er en lige foran os nede ved dæmningen. 2 stykker faktisk. I politibilen? Ja. Ja. Det er ikke også, vel? Nej. Bare lad dem plukke hinanden lidt. Så vi står lige... vi skal helt ned til dæmningen nu her. Okay. Kan du se politibilen? Ja. Lad os løbe nedad til venstre hen mod dæmningen. De kan jo sagtens godt have et par hunting rifles nu. Ja, det kan vi sagtens. Nu skal vi prøve at kigge på kortet. Jamen er det ikke nede ved dæmningen? Nej. Er det det? Dam, og så er det syd for Dam. Er det måske her, hvor vi er? Ja, det tror jeg. Bilen kommer. Bilen kommer. Der er 2 stykker i den. De finder helt sikkert et eller andet spotter på nakkers på her. Ja. De flykker. De sprayer. Kom her op til mig. Ja, jeg har. Jeg er ramt. Kom ind og hive. Der vil også godt være nogen bag os egentlig. Der er 2 deroppe. Ja. Jeg tror faktisk, de er i battle nu også. Ja. Og toxicen er lige her bag os. Ja, men vi skal mod dem til gengæld. Det er altså ikke så godt. Der fik vi lige... Ja, det var ikke godt. En ude på den lille venstre bakke. Lad os løbe her nedad om her. Ja. Og på med en masse medkits. Der er også en bil lige dernede. Lad os løbe over til dem i stedet for, de har ikke set os. Ja, det er ham der, vi skød på sidst. 5 tilbage, han er stoppet. Han er ude af bilen. Eller han er i hvert fald stoppet her. Nu kører han igen. Ja. Så det er ham og de 2 andre. Det er dem, der er tilbage. Ja. Nu kører han derop til dem. Okay, fint nok. Det var ham, der døde, tror jeg. Nej, bilen er stadig i liv. Han kører i bilen. Lad os fyre ham. Han fik den ene. Han er ude. Ja, han er nede her. Han er nede. Han kun op. Where did you come from? I popped up, man. It was magic. Okay, så er vi ham der tilbage. Ja, nu er kun ham deroppe. Og vi er 2. Han er 1. Han er oppe på bakken. Skyd over ham. Wow, han rammer godt. Bare prøv at se, om du kan komme op på ham. Jeg bløder. Nej! Okay, fuck. Et skud gav han mig. Han rammer fandme godt. Ja, han gør. Han rammer også mig super godt. Jeg bløder altså godt her. Jeg skulle ikke have skudt. Jeg skulle have løbet tættere på ham, før jeg skød. Han er god til at ramme. Det må man give ham alligevel. Jeg ved, hvor han er. Han er ikke, hvor jeg er lige nu, så er det fint nok. Jeg skal bare lige poppe ned bag den bakke der, så løber jeg closer på ham. Tættere på ham.
gjorde han der. Han har stadig ikke set mig, tror jeg. Eller har han? Ej, det har han ikke. Jo. Jo, det har han. Han kaster granater, tror jeg. Han kan også få en granat her. Han er tæt på mit lig nu. Han er lige løbet forbi mit lig. Er det? Ja, nede for enden af den der bakke, vil jeg løbe opad. Det var han sådan, ja. Ja, han kommer bag. Woo! Fik du ham? Woo! Ja. Så jeg har vundet endnu. Winner, winner, chicken dinner! Tak, hvor godt, boys. Det var oprejsning fra i går. Ja, det var det virkelig. Tak, hvor godt. Klappe, klappe, klappe. Klappe, klappe. Flot, alle var super gode her. Klap, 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 klap. Og magisk vis AK på. Hvad så, Ongon? Sådan. Det var rart med lille win. Du er blødet ud. Ja, så var bløder på bjerget her.